Her er den så. Den nye 11-tommer iPad Pro med Apples helt nye M4-processor. Det tyndeste produkt, Apple nogensinde har produceret, på nær 13-tommer-modellen, som er 0,2 mm tyndere, og med en single-core performance, der slår alle de andre M-series-chip, selv dem i en Mac Studio eller en Mac Pro. Men hvad kan den, som din gamle iPad ikke kan? Og har vi egentlig brug for så hurtig en chip i en iPad? Efter lidt over en uge med den nye iPad Pro, har jeg gjort mig nogle tanker. Lad os starte med, hvad der egentlig adskiller denne her iPad fra forgængerne. Udover at den er blevet lidt tyndere, så ligner den nemlig de sidste 6 års modeller til forveksling. Og ja, den har fået en helt ny processor, som jeg nok skal vende tilbage til, men hvis du har en hvilken som helst iPad Pro udgivet siden 2018, så gætter jeg på, at du ikke føler, at din nuværende iPad er specielt langsom. Derfor synes jeg heller ikke, at processoren er den største nyhed. Heldigvis, så er der andre forbedringer, som er mere åbenlyse. For det første, så har Apple nu flyttet FaceTime-kameraet til den lange side, så det sidder i midten, når du bruger din iPad i landscape mode, eller tilsluttet til et Magic Keyboard. Det er samme placering som på en laptop, og det betyder, at du ikke længere ser ud, som om du kigger væk fra skærmen, når du er i et Teams-møde eller FaceTimer med familien. Så hvis det er noget, du gør ofte, så er den nye iPad Pro en klar forbedring i den sammenhæng. Du kan dog også få den nye kameraplacering i den billigste iPad til 3.300 kr., så du behøver altså ikke at vælge en iPad Pro, bare for at få den fordel. En ting, du dog ikke finder i nogen andre iPads, er en OLED-skærm. OLED-teknologien den adskiller sig fra LED og micro-LED ved, at hver enkelt pixel er sin egen lyskilde. På LED-skærmen der skaber hver enkelt pixel en farve, men for at du kan se den, er der en lyskilde bag de forskellige pixels, som lyser dem op. Lyskilden den dækker et langt større område på skærmen end de enkelte pixels, og det er derfor, at LED-skærmen aldrig er helt sorte, selvom der intet vises på skærmen. Det problem har OLED ikke, og det giver en markant bedre kontrast, fordi sort eller slukket virkelig betyder slukket. OLED-skærme har til gengæld den udfordring, at de typisk ikke er lige så lysstærke som LED-skærme. Men det har Apple løst i de nye iPads med en teknologi, der hedder Tandem OLED, hvor de populært sagt har lagt to OLED-skærme oven på hinanden, for på den måde at fordoble lysstyrken. Det betyder, at skærmen i den nye iPad Pro kan levere en højere lysstyrke end nogen anden iPad. Hvor de fleste iPads og laptops leverer en lysstyrke, der typisk svarer til 500-600 nits, så kan de nye iPad Pro levere 1000 nits kontinuerligt på hele skærmen. Ved almindelig brug vil du ikke nødvendigvis opleve en kæmpe forskel, for Apple har altid lavet gode skærme, så selv min 7 år gamle iPad, den giver også et pænt, lysstærkt og farveægte billede, men hvis du bruger din iPad udenfor eller i meget lyse omgivelser, så er forskellen markant. På samme måde vil du, hvis du f.eks. ser film på din iPad i mørke omgivelser, også opleve et langt flottere billede, fordi skærmen kun lyser op der, hvor der rent faktisk er noget at vise. Det er efter min mening en af de største nyheder i den nye iPad Pro. En anden ting, jeg oplever som en stor nyhed, er den nye Apple Pencil Pro. Den ligner den gamle Pencil til forveksling, men har fået nogle nye features, som jeg virkelig synes løfter oplevelsen. Jeg er på ingen måde kunstner, og jeg er virkelig dårlig til at tegne, men derfor kan jeg stadig godt sætte pris på den nye teknologi, som Apple har puttet ind i deres elektroniske blyant. På den tidligere pensel, der kunne man dobbelttappe på blyanten for at skifte mellem pensel og viskelæder. Det kan man stadig, men nu kan man også klemme den for at aktivere en anden funktion. Som default, der aktiverer et klem en pop-up menu der, hvor blyanten befinder sig på skærmen, så du kan skifte mellem forskellige pensler og andre værktøjer. Men det kan også indstilles til at gøre andre ting. Ligesom dobbelttap, så kan det sættes til at skifte mellem pensel og viskelæder, skifte mellem nuværende og forrige værktøj, vise en farvepalette eller vise blækegenskaber. Men derudover, så kan det også sættes til at aktivere en genvej, hvilket betyder, at du i princippet kan få et klem på blyanten til at gøre hvad som helst. Udviklere, de kan også tilføje funktionaliteten i deres apps for at give dig yderligere muligheder, når du klemmer på blyanten. Det er super lækkert at kunne aktivere en lokal menu bare ved at klemme på blyanten, og takket være en anden nyhed, så føles det også lækkert.
Apple Pencil Pro har nemlig fået indbygget en lille motor, der giver haptisk feedback, så du rent faktisk kan føle et klik, når du klemmer blyanten. Der er ikke noget, der bevæger sig, men ligesom på trackpadden på en MacBook eller home-knappen på en iPhone 7 eller nyere, så har Apple fået tunet den haptiske feedback så godt, at illusionen holder. Når du dobbelttapper på blyanten, så får du også en lille smule haptisk feedback, så du kan mærke, at bevægelsen er registreret. Men et sted, hvor Apple virkelig udnytter den nye funktion på en genial måde, er hvis du på den nye pop-up toolbar holder pennen nede på undo-knappen. Så får du nemlig et undo-hjul, hvor du med spidsen af blyanten kan steppe igennem de tidligere undo-punkter. Hver gang du rammer et punkt, så kan du mærke et lille klik i blyanten, hvilket giver illusionen af, at du rent faktisk interagerer med et fysisk objekt på skærmen, hvor hver streg i hjulet er en lille fordybning. Man kan ikke rigtig vise det på video, men det fungerer utrolig godt, og det tilføjer en meget mere taktil fornemmelse til interaktionen. Den tredje nyhed i Apple Pencil Pro er det, som Apple kalder Barrel Roll. Den nye blyant, den har fået indbygget et gyroskop, så den kan registrere, når du drejer den, og så opdaterer din pensel på skærmen tilsvarende. Det giver mulighed for endnu mere naturtro pensler, hvor du kan ændre dit penselstrøg ved at dreje på Apple Pencil. Igen er jeg hverken tegner eller kunstmaler, men jeg kan godt se potentialet, som den nye funktion giver. Desværre så er Apple Pencil Pro ikke kompatibel med tidligere iPads, ligesom den gamle Apple Pencil med det samme design ikke virker på de nye iPads. Årsagen er ifølge Apple, at de har måttet ændre placeringen af den trådløse opladning og de magneter, der holder Apple Pencil fast på siden af iPad'en, fordi de skulle have plads til den nye placering af kameraet. Det er lidt ærgerligt, at de ikke har kunne løse det på en anden måde, for det betyder, at du ikke kan få de nye features uden at købe en ny iPad. Og at du ikke kan bruge dem på de nye iPads uden også at købe en ny pensel. I det mindste, så virker Pencil Pro både på iPad Pro og på den nye iPad Air, som nu også fås i en 13-tommer model. Så du behøver ikke nødvendigvis at skulle af med Pro priser, bare for at kunne bruge den nye Apple Pencil Pro. Det koster jo også det samme som den tidligere model. Det er en lidt anden historie med det nye Magic Keyboard. Det er også blevet bedre og har nu fået en række funktionstaster. Det har fået en lækker aluminiumsoverflade og en ny større haptisk trackpad. Jeg har det ikke selv, men det koster det samme som det gamle Magic Keyboard. Til gengæld så virker det kun med den nye iPad Pro. Det gamle Magic Keyboard det sælges stadig, og det koster også stadig det samme. Og det virker så på alle de andre iPads med det nye design med flade sider. På nær på den billigste. Det virker altså også på de nye iPad Air, så det er ikke på grund af kameraets nye placering, at det kun virker på Pro-modellerne. Men Apple har sikkert en anden god grund. Selvom det nogle gange kan virke, som om Apple bevidst begrænser funktioner for at få os til at opgradere, selvom de selv siger, at det ikke er tilfældet, så elsker jeg til gengæld, når de tilføjer en funktion eller en feature, som måske ikke er strengt nødvendig, men som bare lige tilføjer lidt ekstra til oplevelsen. Ikke fordi de behøver, men fordi de kan. Og i den forbindelse, der har de med den nye pensel gjort netop det. I deres egne to apps, Noter og Freeform, der vil du opleve, at når Apple Pencil Pro nærmer sig skærmen, så vil du se en skygge af den på dit canvas. Men det er ikke en rigtig skygge, den er virtuel, men den er så godt lavet, at man nemt kan blive snydt. Og hvis du skifter pen, så ændrer skyggen sig, så den matcher den pen, du har valgt. Kombineret med den nye Barrel Roll feature, så giver det en super fed illusion. Og det er måske ikke strengt nødvendigt, men det er bare en virkelig lækker detalje. Og så gør det faktisk, at din pen føles lidt mere ægte. Som jeg nævnte i starten, så har iPad Pro fået en helt ny processor, nemlig M4. Den er bygget på det, Apple kalder deres anden generations 3 nanometer proces, hvilket i bund og grund bare betyder, at det er en optimeret udgave af den 3 nanometer proces, som M3 processoren er bygget på. Anden generationsprocessen er væsentligt billigere at producere, hvilket nok er årsagen til, at Apple lancerer M4 allerede nu. Og endda for første gang nogensinde debuterer en helt ny chip i en iPad. Processen den er ikke kompatibel med designs lavet til første generationsprocessen. Så for at skifte, så var Apple alligevel nødt til at designe en helt ny chip. Det har givet dem mulighed for at optimere deres design yderligere, hvilket sammen med den nye proces har gjort M4 mere energieffektiv. Apple siger selv, at M4 sammenlignet med M2
kun bruger halvt så meget energi på samme ydelse. Og ja, de sammenligner med M2, for det var, hvad der sad i den forrige iPad Pro. Og så giver det jo nok bedre tal, end at sammenligne med den nyere M3. Jeg har jo en lille rettelse i forhold til min video om introduktionen af den nye iPad Pro, for Apple var lidt sneaky. I deres præsentation der sagde de, at den nye Neural Engine kunne behandle 38 trillioner operationer i sekundet. Jeg begik selv den fejl, at jeg glemte, at trillioner på amerikansk egentlig betyder billioner på dansk, men det er nu ikke det, som er problemet. Da jeg sammenlignede M4 med M3, så det ud, som om tallet var mere end fordoblet, for M3 blev annonceret til at kunne behandle omkring 18 billioner, se, nu siger jeg det rigtige, operationer i sekundet. Men Apple har i mellemtid ændret deres regnemetode, så den matcher, hvordan konkurrenterne opgør tallet. Så de 38 billioner i M4 kan ikke sammenlignes med de 18 i M3. Faktisk så er den Neural Engine, der sidder i M4, kun omkring 5% hurtigere end M3, når man bruger den samme beregningsmetode. Jeg kan sige så meget, at jeg i hvert fald ikke er den eneste, der faldt for det lille spin fra Apples side. Men M4 er hurtig. Faktisk så er det den hurtigste chip, Apple til dato har udviklet. I hvert fald, når man ser på single core performance, som er det, der har den største betydning for almindelige sådan dag-til-dag opgaver. Så ja, den nye iPad er hurtigere end alle tidligere modeller, og endda hurtigere end nogle af de nyeste MacBooks. Men betyder det egentlig noget? Som jeg sagde i starten, så tror jeg, at de færreste, der har en iPad Pro fra 2018 eller senere, synes, at deres tablet er specielt langsom. Ja, Apples Final Cut Pro til iPad kræver mindst en M1-processor, og enkelte af de nye features i den nye version af Logic Pro til iPad, det gør det samme. Men ellers, så kan du køre nøjagtigt de samme programmer på en 6 år gammel iPad, som du kan på den nyeste. Og har du en iPad Pro fra 2021 eller senere, det vil sige med en M1 eller en M2-chip, jamen, så er der ikke noget, den ikke kan rent softwaremæssigt i forhold til den nye med M4-chip. Alle programmer vil potentielt køre lidt bedre og hurtigere på den nye, men i mange tilfælde, der vil du ikke kunne mærke forskel. Hvis du tegner på din iPad, så vil de nye pencil features måske være en opgradering værd. Og fordi latency på den nye OLED-skærm er næsten 11 gange lavere end på LED-skærmene, så vil det muligvis også føles endnu mere ægte, hvis du altså kan registrere de ca. 50 millisekunders forskel. Men forskellen, om en lille, den er der. Det mest brugte tegneprogram på iPad, det der hedder Procreate, som Apple også viste i deres præsentation af de nye modeller. Ja, det virker altså også på min 7 år gamle iPad Pro, selvom det selvfølgelig performer bedre på en nyere model. Min gamle iPad, den kan så til gengæld ikke opdateres til iPadOS 18, når det kommer til efteråret, så derfor synes jeg, det var tid til at udskifte den. Og som tech-nørd, så vil man jo også gerne have lidt nyt grej ind imellem. Men i virkeligheden, så er det ikke fordi, jeg kan så meget mere med den nye model. Jeg kunne også sagtens klare mig med f.eks. en iPad Air, sådan rent performance-mæssigt. Men jeg vil gerne have Face ID, og det kan man stadig kun få på Pro-modellerne her 6 år efter, det blev det introduceret i en iPad. Ifølge Apple så er teknologien stadig for dyr til at putte i de billigere modeller. Men man kan ikke lade være med at tænke på, om ikke det også er for at få folk som mig, og min kone for den sags skyld, som slet ikke har brug for en M4-processor, til lige at vælge Pro-modellerne i stedet for at få Face ID. Når du skal vælge en ny iPad, så er det i hvert fald værd at overveje, hvilke features du er villig til at betale ekstra for. For på processorfronten, der er det altså de færreste, der kan udnytte forbedringerne. Måske så kommer der nogle ekstra M4-specifikke fordele, man ikke kan leve uden, når iPadOS 18 præsenteres i starten af juni. Men jeg tvivler. Jeg skal selvfølgelig nok følge op på alle nyhederne fra Apples developer-konference, når den tid kommer, men faktisk, så er hele den her diskussion om, hvorvidt iPad'en egentlig er et professionelt værktøj, og om hardwaren simpelthen er for overpowered i forhold til softwaren, ja, den er ikke ny. iPad'en, den er uden tvivl et professionelt værktøj for nogen. Hvis du er tegner, illustrator eller måske arbejder med animation, så er den nye iPad Pro uden tvivl et af de bedste værktøjer, du kan købe. Men når Apple insisterer på, at for eksempel Final Cut Pro på iPad er et professionelt værktøj, så må jeg altså sige dem imod, og det er ikke engang kun programmets skyld. Ja, det mangler rigtig mange af de funktioner, som Mac-udgaven indeholder. Derfor så kan man heller ikke åbne projekter fra Final Cut Pro på Mac i Final Cut Pro på iPad. Man kan kun gå den anden vej. Det bliver forhåbentlig bedre i kommende updates, men der er nogle helt fundamentale problemer med iPadOS,
når det kommer til mere krævende workflows. Når jeg eksporterer en video fra Final Cut Pro på min gode gamle M1 Mac Mini, så tager eksporten ofte lige så lang tid, som videoen varer. I Final Cut Pro på den nye iPad med M4 processor, der kan jeg gøre det langt hurtigere. Men selvom jeg måske kan eksportere en 20 minutters video på 10 minutter på min nye iPad, så kan jeg ikke gøre andet, mens den eksporterer. På min Mac, der kan jeg bruge tiden på at arbejde på videobeskrivelsen, svare på e-mails eller måske redigere et thumbnail, men på min iPad Pro, der må jeg pænt vente til eksporten er færdig. For iPad OS tillader stadig ikke, at krævende processer kører i baggrunden, så hvis jeg forlader programmet, så stopper eksporten. Så selvom min snart 5 år gamle Mac Mini ikke kan eksportere lige så hurtigt, så er jeg stadig langt mere produktiv på den, end jeg kan være på min nye iPad. En anden begrænsning er specielle skrifttyper. Mange, der arbejder professionelt med grafik og video, benytter specielle skrifttyper, der matcher et bestemt brand eller design. På Mac, der har vi en app, Fontbook, til at håndtere skrifttyper, så det er nemt at tilføje og fjerne andre skrifttyper end dem systemet kommer med. Sådan en app findes ikke på iPadOS. Det er muligt at installere nye skrifttyper på en iPad, men Apples officielle vejledning siger, at man skal hente en app i App Store for at installere skrifter. Men de linker ikke til nogen app. Og søger man på f.eks. fonts i App Store, så finder man ikke umiddelbart noget brugbart. Hvorfor Apple ikke har udgivet Fontbook til iPad er mig en gåde. Hvis de gerne vil have, at platformen skal tages seriøst som et professionelt værktøj, så virker det som en ret essentiel komponent. Jeg kan bare konstatere, at indtil Apple gør iPadOS mere professionelt, så vil vi altid have den her diskussion. Som jeg nævnte i min video om præsentationen af de nye iPads, så er der forskel på, om du køber de billigste modeller med 256 eller 512 GB lagerplads, eller de dyrere med 1 eller 2 TB plads. I de dyre modeller, der får du dobbelt så meget RAM, 16 GB kontra 8 GB, men du får også en ekstra performance core i processoren. De billige, de har kun 9 cores, 3 performance og 6 efficiency cores, hvor de dyre modeller har 10 cores, fordi de har 4 performance cores. YouTube-kanalen MaxTech, de har testet de to modeller op mod hinanden i en række forskellige scenarier, og heldigvis så ser det ud til, at forskellen i performance for det meste er minimal. Så har du ikke brug for 1 terabyte eller mere lagerplads, så mister du ikke så meget ved at vælge en af de mindre modeller, ligesom jeg har gjort. Jeg har lagt et link til den video nede i beskrivelsen, så du kan se den, hvis du vil. En anden ting, jeg spekulerede på i den forrige video, var om de nye ultra tynde iPads nu også rent faktisk var lige så holdbare som tidligere. Apple nævnte jo specifikt, at det var tilfældet i præsentationen. Og som jeg også forudså, så er der selvfølgelig allerede en række amerikanske YouTubere, som har testet det. Heldigvis er konklusionen, at ja, til trods for det tynde kabinet, så er de nye iPads, selv 13-tommer modellen, mindst lige så holdbare som forgængerne. Jeg har også lagt links til et par videoer om det nede i beskrivelsen, hvis du skulle have lyst til at se en af de nye iPads blive ødelagt. En feature, som Apple viste i deres præsentation, var en ny dokumentscannerfunktion, der skulle gøre det nemmere at få gode scanninger uden skygger ved hjælp af iPadens kamera og AI-funktioner indbygget i systemet. Jeg var nysgerrig på, om det rent faktisk virkede bedre end på min iPhone 14 Pro, for den nye iPad har nemlig fået fjernet ultrawide-kameraet, men har så til gengæld fået en dedikeret lyssensor på bagsiden. Og det virker faktisk som om, det gør en ret stor forskel. En sidste ændring er, at du ikke længere får en oplader med i pakken, når du køber en iPad Pro. Du får kun et ladekabel, der matcher din iPads farve. Det skyldes EU's lovgivning, for i USA der følger stadig en 20 watts oplader med. Du får heller ikke længere Apple klistermærker med, som ellers har været standard i stort set alle Apple produkter i årevis. Det skyldes dog ikke EU, men Apples ønske om at reducere plast i alle deres indpakninger. Efter sigende, så kan man stadig bede om den, hvis man køber sin iPad i en Apple Store. Så er det jo bare ærgerligt, at vi ikke har sådan en i Danmark. Nå, men hvad er så min endelige konklusion, når det kommer til den nye iPad Pro? De færreste, de opgraderer deres iPad hvert år, og som nævnt, så har jeg ikke opgraderet min i 7. Så hvis du har en iPad Pro i det nye design fra 2018 og frem, og den stadig fungerer godt, så behøver du sådan set ikke opgradere til den nye. Hvis din iPad fungerer, men det måske begynder at halte lidt med batteritiden, så kan du faktisk få den ombyttet til en med et frisk batteri direkte hos Apple. Det var, hvad jeg gjorde med min iPad Pro fra 2017, og det er derfor, den stadig fungerer helt fint.
Ombygning af batteri, det koster 1049, uanset hvilken iPad du har. Lige på nær 12,9-tommer modellen fra 2022, den med micro-LED-skærmen. Der koster det 1579, men uanset hvad, så er det jo langt billigere end at købe en ny iPad. Så hvis du ikke savner ekstra performance eller har brug for de nyeste features, jamen så er det et oplagt alternativ til at give din nuværende iPad et længere liv. Hvis du gerne vil have en iPad med OLED-skærm, eller du kan gøre brug af de nye Pencil features, jamen så kan du roligt opgradere. Du skal bare være opmærksom på, at du også skal købe en ny Pencil og et nyt Magic Keyboard, hvis du har sådan et i forvejen. Har du en endnu ældre iPad, eller måske slet ingen, jamen så er den nye iPad Pro den bedste iPad, du kan få. Skærmen er fantastisk, den nye Pencil spiller, og man kan faktisk godt mærke, at den er blevet både tyndere og lettere. Og med M4-processoren, der burde der gå en del år, før den nye iPad ikke længere kan følge med. Især med den hastighed, som Apple udvikler iPad OS på. Hvis en mere lysstærk OLED-skærm er lige meget for dig, og du måske ikke behøver mere end 128 GB lagerplads, så kan du i stedet overveje den nye iPad Air og spare nogle tusind kroner. Jeg har lagt et link til en video fra amerikanske MaxTech, der sammenligner den nye Air og den nye Pro nede i beskrivelsen, hvis du har brug for mere info om forskellene. Men spoiler alert, deres konklusion er, at Pro-modellen er alle pengene værd. Nå, er det også svært, at Apple producerer en iPad med så meget processorkraft, når de færreste af os kan udnytte den, og iPadOS stadig mangler essentielle features til professionel workflow? Det synes jeg egentlig ikke. Jeg synes, det er fedt, at de konstant flytter grænserne for, hvad der er muligt. Og med tiden, så ryger teknologien jo ned i de billigere modeller. Det må bare gerne gå lidt hurtigere med Face ID, men selvom man ikke bruger iPad'en professionelt eller udnytter dens fulde potentiale, jamen så er der jo nogen af os, så bare gerne vil have det bedste af det bedste. Og så er det meget fedt, at Apple giver os muligheden. Samtidig så synes jeg, det er positivt, at de har introduceret en iPad Air i den store størrelse, så dem, der bare gerne vil have en større iPad, ikke længere er tvunget til at punge ud for en Pro. Personligt, der har jeg ikke fortrudt mit køb. Jeg udnytter slet ikke dens potentiale fuldt ud, men damn, den er lækker. Hvis du vil se en video om introduktionen af de nye iPads og de nye udgaver af Final Cut Pro og Logic Pro til iPad, så kan du klikke lige der. Og hvis du endnu ikke abonnerer på kanalen, så skynd dig at klikke på mit billede lige der, så du ikke går glip af alle nyhederne fra Apples store developerkonference næste måned. Vi ses!